Jo, hvad så? Velkommen. I dag vil jeg bevise logaritmereglerne fra 1 til 3. Og jeg vil starte med den første. Den hedder ln til a gange b. Det er lige med ln til a plus ln til b. Det første jeg vil gøre, det er at benytte mig af regnereglen, eller forudsætning nummer 1, som hedder x er lige med e, opløftet i ln til x. Og der er ikke noget x, så er det mine to a og b, jeg bruger. Så det kommer til at hedde a er lige med ln, e opløftet i ln a, og b er lige nu e opløftet ln til b. Det jeg skal gøre nu, det er, at jeg skal substituere det ind i min ligning, så det kommer til at hedde ln til e opløftet i ln til a gange e opløftet i ln til b. Parentesen. Det næste, jeg skal gøre nu, det er at benytte mig af regneregel nummer 2, som hedder a opløftet n gange a opløftet m er lige med a opløftet n plus m. Så det vil faktisk sige, at vores ligning kommer til at hedde ln og et tal opløftet ln til a plus ln til b. Parentes slut. Nu er vi næsten ved at være færdige, og vi kan sige, at vi kan bruge regneregel nummer 3, som hedder ln til højres tal opløftet x er lige med x. Det man kan sige, det er, at ln og e de er hinandens inverse, og derfor får man et argument tilbage, som hedder ln til a plus ln til b. Og som du kan se nu, så har jeg bevist regneregel nummer 1. Fordi det her er det samme som det der. Super. Nu vil jeg så bevise regneregel nummer 2. Eller ikke helt, fordi det er jo faktisk det samme. Så i princippet, så er det jo faktisk bare, i stedet for at man bruger regneregel nummer 2 heroppe, så bruger man regneregel nummer 4, som kommer til at hedde divideret her. Og som du nok regner ud, så er der også bare minus her. Og hernede. Og det gider jeg altså ikke gennemgå igen. Så bliver det også kedeligt for dig derhjemme eller andet. Så jeg hopper direkte videre til 3'eren, som hedder ln til a opløftet x er lige med x gange ln til a. Det første jeg skal gøre, det er at benytte mig af regneregel nummer 1. Så den kommer til at hedde ln og opløftet x. Yes. Det næste jeg så skal gøre, det er at jeg skal bruge forudsætning 5, som hedder parentes a opløftet n, parentes slut, opløftet m er lige med a opløftet n plus, eller gange m. Så ja, altså man ganger den her ind nærmest. Så den kommer til at hedde ln til e opløftet x gange ln til a. Hvis jeg husker rigtigt. Og det gør jeg. Nå. Den sidste regneregel, vi skal bruge, det er regneregel nummer 3. Igen, så kan man se, at ln og e de er hinandens inverse, så man får argumenter tilbage. Og det er x gange ln til a. Ups. Og som du nok sidder derhjemme og tænker, hov, det var det samme, så har man faktisk fuldstændig ret. ln til a og til x er lige med x gange ln til a. Det er jo fuldstændig det samme, og derfor har jeg bevist alle regnereglerne. Vi ses, Allan.